one ring to rule them all. Jeg har arbejdet med personlig udvikling i mange år nu, og jeg har lagt mærke til, at der er ét værktøj, som altid ender med at lægge til grund for mine klienters succes. Uanset alder, uanset køn, uanset hvilken udfordring de kommer til mig med, så er det altid det her værktøj, som ender med at ligesom være grundlaget for, at de udvikler sig. Værktøjet det er at skrive dagbog. Præcis hvad og hvordan og hvornår de skriver, det ændrer sig en lille smule fra person til person. Men fælles for dem alle sammen er, at de selv vælger at fortsætte. Jeg beder dem om at skrive måske 2 eller 3 uger, og derefter så oplever de, hvor stor succes det egentlig har for deres hverdag, og så vælger de simpelthen selv at fortsætte og bliver ved med at udvikle, så det passer deres egen situation og deres egen hverdag. Jeg oplever, at dagbogen typisk ikke må tage meget mere end 5 minutter. Jeg har derfor typisk 3 punkter, som jeg kan lide at skrive om, og som ligger til grund for rigtig god udvikling. De 3 punkter er affirmations, brain dump og emotions. Jeg laver en video, som går i dybden med hver af de 3 punkter, så følg med, hvis du er nysgerrig og gerne kunne tænke dig måske at starte med at journal.